Altså i forhold til, hvordan klyngerne indgår i programmet, så er det meget, at jamen, altså, vi er jo økosystem for i vores tilfælde clean tech og meget specifikt energi. Så det er jo, at vi kender virksomhederne ude i landskabet, vi ved, hvor de er i deres udviklingsstadier. Specielt når de er forbi startup-fasen. Fordi, at, hvad kan man sige, hvis det her det kun var et startup-projekt og fokuseret, så er det ikke interessant for os. Fordi det mener vi, at der er andre, der er bedre til, og der synes jeg faktisk, at de meget geografisk, lokalt forankrede initiativer og inkubatorer er bedre. Når det kommer til deciderede scale-up-virksomheder og finde dem, som er ude i marken og kører deres forretning og har potentiale og gerne mere end 10 medarbejdere, så er det der, vi står. De resultater, vi har fået ud af det, altså udover selvfølgelig en masse god feedback fra vores medlemmer, fordi de synes, det er super spændende det her, så vil jeg sige, at resultater for mig i det her, hvis jeg skal kigge på klyngen generelt, det er, at vi har fået mulighed for at gå i samarbejde med en forholdsvis stor corporate, der hedder SE, som klynge og lære hinanden rigtig godt at kende, fordi speed of trust er alt, der kører i klyngesamarbejde. Og det har blandt andet gjort, at vi nu er i gang med nogle større samarbejdssatsninger, hvor vi faktisk også kigger på at få inddraget virksomheder fra hele Nordsjøregionen. Og det ser jeg som et meget, meget stort resultat, specielt for vores egne virksomheder, som får mulighed for at gå i partnerskaber med nogle virksomheder, som vi ikke har kendskab til i Danmark. Så det vil jeg sige, det er i hvert fald for os sådan, de store resultater. I den her runde har vi så også fået en masse til at søge ind, fordi det er spændende, og det er vi selvfølgelig også.